Hvad så det er altså, PC.dk her? I dag skal vi simpelthen unboxe min lillebrors PC, som han har købt fra MM Vision. Yes, og det koster ham godt og vel 8.500 kroner, og det er et rigtig bedst af en PC, som vi skal unboxe i dag, og her kommer min lillebror lige. Yes. Halløj. Nå, men skal vi unboxe det her bedst af en computer? Ja. Vil du holde det? Ah, det gør du. Du unboxer okay. Det. Det er meget bortet det her, hvis der er nogen, der skal undre sig. Jeg synes, det er rundt lige med bordet. Ja, det gør det sikkert. Tada! Og så lige inden det, skal du lige tage det der plastik af. Sådan der. Kom bare. Yes, så er jeg lige kommet tilbage. Jeg skulle lige noget i mellemtiden. Så jeg nåede ikke lige at unboxe. Den er helt færdig. Den er selvfølgelig har åbnet det hele. Skal vi lige tage kig ind i den og se, hvor fucking sprød den ser ud. Så vi skruer lige de her thumb screws af. Yes, sir. Af med glasset, så lægger vi lige over sengen. Det skal vi selvfølgelig ikke finde med. Se, så kan vi se rigtig kigge ind i svinet af en PC hans. Der står Vision Gaming herinde, og GeForce GTX 1660 Ti, en Ryzen 5 2600 og 16 GB RAM, RGB blæser herover i siden, det bliver ikke bedre, og en lille blæser her har vi simpelthen, og en strømforsyning, som der sidder nede under det her PSU cover, 550 watt, et netkort der, og en M2 SSD, som der sidder ind under grafikkortet der på motherboardet. Og selvfølgelig også en Be Quiet, shampoo-køler. Skal vi tænde for svinet og vise jer lidt om RGB'en og alt det der. Og jeg glemte også lige, bag i, hvor der er glas. Det var godt det der. Jeg elsker at synes, det er det bedste ved at bygge computer eller unbox computer. Vi kan også prøve at slukke lyset. Sluk lyset? Ja. Ja, det kan vi da lige så godt, så ser det endnu mere sprød ud. Så. Kan vi se det? Det er svært, men lad os tænde på B i stedet. Af en PC. Holy shit. Og den er bare virkelig støjsvag. Prøv at høre, den siger næsten én ting. Prøv at skifte farve. Det synes jeg, så drenger. Hvor var det henne, man gjorde det? Ja, der. Der er 100. Ja, det er så lækkert. Forskellige farver. Det der, det er en mega fed ting.
sætte mig ned for at blive med på kameraet. Her er Ollas PC, som jeg har set en masse billeder af, og jeg har fortalt om den. Der kommer en upcoming setup-tour fra min lillebror, yes. Og en upcoming montage, den bliver så fed, jeg har. Jeg er ved at redigere noget af den, den bliver virkelig god. Glæder til den, og glæder til setup-turen ikke mindst. Og ja, med det sagt, så vil jeg bare sige tak fordi I så med den her video. Vi ses. Pøj, pøj, folkens.